Anna Petersens maleri af en Bretagne-pige i et drivhus er et af de nyere billeder faktisk i vores samling, og det er et helt vidunderligt maleri. Man kan næsten, jeg tror, de fleste mennesker godt kan lide drivhus. Jeg ved ikke rigtig hvorfor. Det er sådan, man kan næsten lugte den der, eller man kan huske den der fugtige, varme luft, der på en eller anden måde er fuld af jord. Der er sådan noget. Det er jo sådan mennesket, der holder planter som et eksotisk kæledyr i et drivhus, selvom de selvfølgelig også har en nyttefunktion. Og i det her billede er der, synes jeg, sådan en underlig, der er sådan en underlig diskrepans mellem planterne, som jo er noget, der vokser og gror, men så er der den der væltede potte, som på en eller anden måde gør det hele lidt dødt også. Og Britanniepigen, som har noget underligt indespærret over sig, hun er ligesom fuld af opstandset liv. Der er potentielt måske noget opdæmmet tragik i det her billede, men der er også først og fremmest noget med kvinders blik på kvinder, der er interessant. Og det næste billede, er der noget af det samme på spil?